Og vi kan jo ikke rigtig fortsætte aftenen uden at vi præsenterer os selv. Ham den smukke på grydelåg og suppegryder. Michael Rockjarnis Søderberg. Gulvmoppe og Jellybass. Rytmikkens mester Miklas Michaelsen. Så har vi tårnet. Ja, altså ikke Rundetårn, heller ikke Franser Kirke. Men det skulle tæt på. Det er den samme oplevelse, man får, når man går op i tårnene, som når man hører Tobias Neergaard Jensen spille på elektrisk guitar, mine damer og herrer. Tobias Neergaard! Den tvivlsomme. Jeg præsenterer Kirsten er sidste nye smukkeste opgave. Det er ikke den smukkeste. Næsten. Christian spiller guitar til lejlighedsfester. Han er god til at høre. Og så giver han en rund vokal. Christian, en hånd!
skal I have, mine damer og herrer. Er der gang i jer? Det har været, mine damer og herrer. Vi har ikke mere, men vi starter da bare forfra. Du er ikke helt klar at starte.